denne formel, kan bruges ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Så dividerer vi med a overalt, så det kommer til at hedde x i anden plus b divideret med ax plus c divideret med a er lige med 0. Så minuser vi med c divideret med a på begge sider, så det kommer til at hedde x i anden plus b divideret med ax er lige med minus c divideret med a. Så sætter vi det der ind på begge sider af lighedstegnet, så den så kommer til at hedde x i anden plus b divideret med ax plus parentes b divideret med 2a i anden er lige med minus c divideret med a plus den parentes igen. Så ophæver vi parentesen ved at gange med 2 på højre side af lighedstegnet. Så den kommer til at hedde det her parentes x plus b divideret med 2a i anden er lige med minus c divideret med a plus b i anden divideret med 4 gange a i anden. Så ganger vi med 4a på højre side af lighedstegnet for at få samme nævner, som er denne her. Det samme som før der, så kommer det bare til at have lige med 4 gange a gange c divideret med 4a i anden, plus b i anden divideret med 4a i anden. Det smider vi så det hele sammen, så det kommer til at blive til denne formel, som også stadigvæk er samme parentes her, så det kommer til at hedde lige med b i anden minus 4ac divideret med 4a i anden. Så ophæver vi parentesen på venstre side ved at tage kvadratroden af højre side. Så den kommer til at hedde x plus b divideret med 2a er lige med plus minus kvadratroden b i anden minus 4ac divideret med 4 gange a i anden. Så minuser vi b divideret med 2a for at rykke det over på den anden side. Så det kommer til at hedde x er lige med kvadratroden af b i anden minus 4ac divideret med 2 gange a minus b divideret med 2 gange a. Så lægger vi det hele sammen og ender med at få denne formel. X er lige med minus b i anden, minus b plus minus kvadratroden b i anden minus 4ac divideret med 2a.